Hej, jeg hedder Jørgen Leslie Thorsted. I rigtig, rigtig mange år af mit liv bekymrede jeg mig sådan set kun om at lave gode afkast til kunder og samarbejdspartnere. I 2012 gik det op for mig, at vækst det skabes gennem mennesker. Og siden 2012 har jeg interesseret mig rigtig, rigtig meget for, hvordan vores hjerne virker, hvordan vores biologi virker, og jeg har opdaget, at der var nogle ting, jeg i hvert fald havde overset, hvis det er, at vi skal have et større potentiale ud af os selv og vores virksomheder og i vores samfund. Nogle af de tanker, jeg har gjort mig i den anledning, og noget af den videnskab, jeg er faldet over i den sammenhæng, det deler jeg med de mennesker, der har lyst til at komme til de foredrag, jeg holder. Det næste foredrag er 16. november hos Business Horsens fra morgenstunden af. Jeg håber, du har tid til at komme forbi og høre, hvordan du kan løfte dit potentiale.